Så sidder vi her sgu. Langt om længe. Tulum, Mexico. Vi skal rejse rundt et par måneder. Og det her det bliver den første video, vi kommer til at lave. Skal du lige fortælle lidt om, hvad vi skal i dag? Jamen, planen i dag og planen for vores første video står ligesom på, at vi skal ned og lege nogle scooters her lige om lidt. Så skal vi ud og dykke nogle grotter. Og så har jeg hørt, at der er ild i rooftopbaren nede i hotellet senere i dag. Det er sgu planen. Så vi ses ned på scooteren. Det var der, hvor vi sad lige før. Nu er der bare en centimeter vand. Hvad siger vi til det? Kaos. Anarki. Guderne. Mig og guderne. De er sure. De er vrede. De straffer os. De straffer os. Står vi sgu og skulle til at lege scooters. Fuld ild. Dårlig nyt. Det tog cirka 2 minutter at styrte. Ja. Fuck, man. Ej, jeg har nøje på nu. Det er fandme... Sæt. Status quo er, at vi er lidt værre imod os, så de grotter, vi har sgu været ude til, de er desværre lukket. Så nu bimser vi bare lidt rundt på vores scooter. Det går skide godt over scooter, John, her. I har haft en lidt mere hård start, I to. Ja, det er ikke helt godt. Eller hvad? Ja, Nikolaj, han er byens bedste chauffør, ikke? Ude at give noget bundgas. Men lige nu bimser vi lidt rundt, hygger, kører lidt. Vi ved ikke helt, hvor vi er, men vi tager lidt ligesom bare, hvor vinden nu lige bærer os hen. Hvor vinden bærer os hen. Er der, hvor vi ender, ikke? Det er smukt sagt. Det er skide godt. Ja, men efter en hård start på dagen, så har jeg sgu lige fået Balthasars lækre skjorte her på. Lige noget rent for såret, vi skal passe på. Men nu ligger vi sgu det bag os. Vi er ankommet til Temple of Doom. Temple of Doom. Vi kommer sgu ud til klipperne alligevel. Og vi skal ud og bade og hoppe fra dem om lidt. Ja. Det bliver skide godt. Det bliver fandme godt. Så jeg tænker lige, der kommer lidt lækre klip af de klipper der, som vi skal hoppe fra. Så det bliver skide godt. So bright when it burns, so dark when it's done. So hard to relate to one when I find myself tripping off that blunt. Tripping off this blunt, so I might be done. Og Balthasar er nede i grotten, og jeg har lige pisset dernede. Balthasar. Han svømmer rundt i mit pis lige nu. Nå, klip til restauranten. Hvad så, Mikkel? Hvordan har du det? Så jeg har lidt presset, ja. Vi har to salsa, ikke? Vi har den røde herovre, og så har vi den grønne. Og der er altså fuld i den grønne. Og Kong Guldrød her, han skal selvfølgelig lige spille lidt smart, ikke? Men det er altså bare en ordentlig skefuld. Så nu sidder jeg og kæmper, lidt med afterburneren lige nu. Min mund står i flamme, ikke? Er vi tilfredse herovre? Jeg sidder med en ceviche med blæksprutte, rejer, lidt fisk eller avocado. God tilfreds. Dejlig mad. Ja. Hvad med dig? Det har du fået? Rito med rejer, du gamle. Skønt. Fodern. Skal du bare is? Open. Så er vi sgu ud at være kulturelle, Mike. Hvad siger vi? Det er spændende. Det er ikke lige det mig. Er det kedeligt? Ja. Okay. Jeg er ikke så meget... Jeg er ikke det mest kulturelle menneske. Jeg tror, jeg er mere til... Jeg er mere til barn, som vi skal have senere, end kirken her. Du er mere i barn end i kirken? Jeg er mere i barn end i kirken. Nu er vi kommet tilbage fra de skide spændende ruiner. Det her, vi sover. Kom med ud af køkkenet. Så er det i køkkenet. Så er det mad, ikke? Nu står den på mad, så står den på bad, så står den på bar. Det er de 3 B'er. Mad er det 3 B'er, eller hvad? Det er køkkenet. Det er her, der sker. Servetter. Grøderne er ved at blive fundet frem. Jeg skal til at snitte lidt løg. Det du kan. Hvad siger Balthasar så? Vi siger, der er købt en masse sixpacks, der er købt den billigste tequila. Det tog lidt tid at formulere, hvad billigste var på mexicansk. Los Chipos. Men vi er her, og vi er samlet nu, og vi skal have en hyggelig aften.
Så det tror jeg lige nu prøver at finde ud af, hvor lyset er henne. Det kan jeg ikke helt se. Jeg må altså se noget, om jeg er glad for at komme væk fra de skide scooter. Altså, jeg er så bag på hele dagen. Det er tvivlsomt syn med sådan to langeste rutter på sådan en lille cykel der. Og så sidde bag på hele dagen, ikke? Og styre det. Men de scooter der, det er sgu ikke mig. Det er ikke mig. Men nu hedder det bare mad og hygge. Og det passer mig altså meget bedre. Så jeg med det. So hard to relate to bone when I find myself tripping off that blind. Hvad er mine trupper? Vi går i pind her. Vi sidder og drikker øl og tequila med nogle super søde flinks. Med nogle super flinke franske mennesker, vi lige har mødt. Der er hygge, ikke? Ja, du kan ikke filme dem, men det er skide hyggeligt. Opdatering følger. Hvad siger gammel far? Fulil. Vi har været ude en tur og kigge i redskabsrummet. Det eneste, vi kan se, det er, der står et gammelt slidt savværk derude. Man skal køres frem med håndkraft. Så jeg tror, vi ender med at save en ordentlig omgang af den amazonske jungle, ikke? Yeah. Todos están pendiente a ti, pero tú puedes estar pa mí, haciendo que me odien más, porque todos te quieren probar. Lo que no saben es que no te dejas llevar de cualquiera, y todos te quieren probar. Lo que no saben es que hoy yo te voy a buscar. Yeah, yeah. Dile que tú eres mía. Nå, så er det sgu dagen efter. På min den er lige med at være lidt for høj til, at vi fik filmet en outro i går, men vi havde en fucking sjov aften. Det havde vi, og det er sådan set slutningen på videoen. Hvis I synes, det har været fedt at se med, så er der en ny video hver onsdag 14:30 dansk tid. Simpelthen. Indtil da. Peace out.